Jeg hedder Grete Sørensen, og jeg arbejder med vævning. Digitalt styret jacquard-vævning, som jeg er begyndt på her siden årtusindskiftet. Jeg har tidligere arbejdet med analog vævning, altså traditionel vævning, skaftevævning og damaskvævning. Men ved årtusindskiftet kom muligheden for at arbejde med digital trådstyring, og det gav mig nogle helt nye muligheder, så det kastede jeg mig over, og det har været en stor oplevelse. Nu har jeg fået en pris og en fin udstillingsmulighed her i Sverige, og det er jeg meget glad for. Det er dejligt at præsentere tingene i et andet land, og en fin opmuntring at få til fortsat arbejde. Jo. Så det er vældig, vældig godt, og vi er ved at have styr på det, håber jeg, her i rummet.